Kl. 20.30 den 4. maj 1945 bekendtgjordes den tyske kapitulation i Danmark. Det var da først med ikrafttræden fra lørdag den 5. maj 1945 kl. 8 om morgenen. Kapitulationen foregik over for den britiske general Montgomery på Lüneburger Heide, altså fjernt fra Danmark og endnu inden britiske tropper havde sat fod på dansk jord. Disse stod på daværende tidspunkt ca. 150 km fra den danske grænse. Kapitulationen oprandt således uden nogen slutkamp på dansk jord mellem tyske og allierede styrker. Mange danskere reagerede derfor ikke kun med glæde, da befrielsesbudskabet lød, men også med udtalt lettelse. En krigstræt befolkning fik håb om, at det snart ville blive bedre. Men en ø på hele Danmark var ikke under USA's befrielse. Denne ø kaldes Bornholm. Den 9. maj 1945 blev Bornholm befriet og kunne nu endelig komme væk fra Tysklands greb. På Bornholm resulterede befrielsen i tragiske ødelæggelser. Vestmagterne tøvede med at sende tropper til Bornholm, der kunne modtage den tyske overgivelse, så det endte med at blive Sovjetunionen, der befriede øen. Men først efter at have gennemført militært set meningsløse luftbombardementer af Rønne og Nexø. Men Bornholm stod alligevel i en helt anden situation end resten af Danmark. Ganske vist var Bornholm en del af kapitulationen til den britiske feltmarskal Montgomery, som tyskerne havde undertegnet den 4. maj. Men øen lå langt bag de sovjetiske linjer i Tyskland, og tyskerne brugte faktisk Bornholm som støttepunkt i den store evakueringsaktion af civile og soldater fra Østfronten. Briterne og amerikanerne frygtede derfor, at Sovjetunionen betragtede øen som deres. I 11 måneder var der stationeret sovjetiske tropper på Bornholm. Da de var flest, var der omkring 9.000. Og så lige så pludseligt, som de var kommet, forlod de igen Bornholm. Men hvad nu hvis, at Sovjetunionen beholdte Bornholm? Sovjetunionen brugte Bornholm på grund af den smarte taktiske placering, nemlig ude i Østersøen. Bornholms placering i Østersøen gav muligheder for udsending af radiosignaler samt spionage og observeringsposter imod landene og byerne omkring Bornholm. Dog i 1946 vælger USA, at Sovjetunionens besættelse er nok. Bornholm var under økonomiske problemer, og derfor sendte USA styrker ind for at overtage Bornholm. Dog som nævnt tidligere har Bornholm en strategisk fordel, og derfor sætter Sovjetunionen et hurtigt modangreb ind mod USA. Dette var kun starten på Sovjetunionens senere besættelse imod hele kloden. Og nu, i 1997, er jorden blevet til Sovjetplaneten. Tropperne fra Sovjetunionen ankom på Bornholm, havde den sidste bornholmer sin egen gård. Den blev taget fra ham 3 måneder efter ankomsten. Nu befinder vi os i en bunker, hvor vi vil tale med den sidste nulevende bornholmer, Peder Hansen. Sovjetplaneten, det er jo et rædselsfuldt sted. Mine børnebørn, de blev fodret med vodka i sutteflasken som spæd. Ja, det er jo for helvede ikke meningen, vel? Den forbandede kommunisme, jeg er så træt af... Ja, hvad? Ikke igen. Jamen altså selv fødevareproduktionen og tøjproduktionen og... alt er styret af staten nu, selv landbrug og fællesbrug nu, og det er jo for helvede ikke meningen. Vi har talt med en sovjetisk kvinde, men hun vil helst medvirke i programmet anonymt på grund af fare for henrettelse af regeringen, så derfor vises hendes ansigt ikke, og stemmen er forvrænget. Грозный. Страшное — это единственное слово, которое описывает этот кризис, который ударил по миру. Мало того, что советский атом бомбили Соединенные Штаты, они должны были показать свою власть и бомб всех стран. В ряде стран в настоящее время преобразованы в огромные районы, которые испытываются новой версией атомных бомб. Это просто необходимо остановиться. Это не может быть правильным, что это, как следует управлять миром. Советский Союз уже принял по всему земному шару, так что еще есть спрос, он просто должен остановиться. Это не может быть правдой. Это обычный рабочий день для нас. Бомб-тесты сделали несколько раз в день. Vi tænker alle sammen, at livet kan være så hårdt her i dag. Men prøv at tænk, hvis verden var sådan her. Hvordan vil du så gå og have det?